Klokken 6, det er mandag morgen den 28. september. Vi vil starte udsendelsen med en efterlysning. En kiosk i Ørsted blev natten til mandag røvet af 2 ukendte gerningsmænd, som startede stadig med at blive kendt. Politiet efterforsker stadig sagen, men politichefen Henrik Poulsen meddeler, at de ikke har mange spor at gå efter. Hvis nogen har set eller hørt noget, bedes de venligst kontakte politiet på 114. Og vi går videre til udlandet. Tror der nogen, der så os? Nej, jeg tror ikke. Hvad tid skal vi afsted? 8:42. Skal du ikke på toilettet eller sådan noget? Nej, faktisk ikke. Fuck, hvordan kommer jeg nu af med hende? Okay, jeg tror ikke, der er nogen.